Ved I hvad? Jeg har fundet ud af, hvorfor den ene påskehaj-tvilling er så ked af det. Jeg havde jo lavet sko til den, som jeg havde glemt at give på. Kom her, lille ven, siger jeg så. Se, så bliver den allerede glad igen. Se, jeg har lavet glimmertøfler. Det er eller strandsandaler, eller påskesutter. Det er det der. Ud af glimmer, som passer lige ind på påskeharnes små, fine fødder. Se, nu har den fået påskesutter på, og så er den allerede meget gladere. Nu hænger den ikke med ørerne. Og dens tvillingbror, den har fået røde påskesutter, så nu er det ikke kun, prøv at se her, sådan ser en påskesut ud. Meget nem at lave. Så nu er det ikke kun på butterflyen, men også på sutterne, at den sad lidt. Men også på sutterne, at man kan kende forskel på dem. Nu er de glade. Juhu! Farvel. Og